Please wait while we connect your phone call. Velkommen til voicemail. Først skal du vælge en personlig PIN-kode til din voicemail. Du vil blive bedt om at taste PIN-koden, hvis du ringer fra en anden telefon og i nogle tilfælde fra udlandet. Indtast din nye PIN-kode. Den skal bestå af 4 til 10 cifre, afsluttet med firkant. Din nye PIN-kode er 4, 5, 6, 9. Du skal nu indtale dit navn. Dit navn skal bruges, så de, der ringer, ved, at det er din voicemail. Hvis du ikke ønsker at indtale navn, Welcome to voicemail. To access your voicemail, enter your phone number. indtast PIN-kode efterfulgt af firkant. Du har ingen beskeder. Hovedmenu. Aflyt tast 1. Muligheder for velkomst. For at ændre sprog. Tast 1. For at slå af. Det nuværende sprog er dansk. Vælg et af de følgende sprog. The new language is English.